Så Marie, kan du hjælpe til handskerne? Ja. Det er sådan, du plejer. Der er det virkelig hjælpe. Ja. Så får vi slow motion der. Lidt over. Okay. Det sker ikke lige noget. 90 km. Det tror jeg ikke. Så har jeg kørt til os. Den er lige så god igen her. Lidt stejl, men det har du fuldstændig styr.